Hvad så, YouTube? Hvad så? I dag så skal vi lige kigge på min server. Eller, ja. Ja, ja. Min server. Og vi har Malik i baggrunden. Link i description, men nu skal vi lige se reglerne. Ja, vi skal først lige se, kigge lidt på reglerne, ikke? Ja, og det... Jeg tror bare, at jeg først vil lade kigge herovre. Og det er engelsk og dansk server. Ja, det er engelsk og dansk server. Men reglerne er ikke hack, for eksempel X-Ray, Fly, Nodus. Ikke reklamere for andre hjemmesider, server og så videre. Ikke plage om OP admin mod og så videre. Skriv pænt til andre og respekter dem. Ingen racisme. Grief er tilladt på grund af faction. Ikke spam chatten. Og admin regler. Det er hvis du er admin. Og de står kun på dansk. Okay. Og så er der så... Misbrug den regel kan medføre kickerban. Ja. Misbrug den regel kan medføre kickban mute. Og så på hele vejen. Og ja... Nu må jeg selv lige sidde og læse lidt det der. Og kick mute og ban og det der. Men ja, nu skal vi lige se. Nej, man. Du stopper om at blive ved at skrive til mig. Mm. Her er der en by lavet af en eller anden. Som jeg har haft med i chatten før i dag. Ham der, jeg ved ikke helt hvad. Men her er... Der er duden med et eller andet. Her er byen med blomster og så videre. Og, det, og nogle huse og sådan lidt. Ja, det her, det er en eller anden by, nogen de lavede, Big City. Og så er der åbenbart en vindmølle, jeg aldrig har set før. Den er lige lavet her i dag. Og så er der så et hus, lavet af en eller anden. Og et hus der. Og der er... Der er et hus, der er lavet her. Jeg ved godt, hvem det her hus er. Og så er der en by, en lidt grim by, men okay. Og lige nu filmer vi Niels 171 og William 0114. Ja. Skal vi gå snakke om det? Nå, okay. Men så er der et hotel her, der er meget griefet, fordi nogen de kan finde ud af, at lade være med at griefe, og det er lidt irriterende, men er det griefet igen? Nej, men der er mange grief. Steder. Ja. Check. Er det griefet hernede? Men så er der... Nej, det tror jeg ikke. Men nej, så er der ikke. PvP arena. Og det er så sådan her. Og jeg vil bare lige råde jer til ikke at bruge Fly, for vi har anti-cheat på. Ja, okay. Der kan Og sådan noget hack og alt muligt, fordi det kan man se ned i chatten nogle gange. Ja, og... Det prøvede jeg en af mærkelige grunde, uden jeg havde hack på, ikke? Og fordi jeg satte blokket så hurtigt, at det var, at den begyndte at vise det der anti-cheat. Eller mærkelige grunde. Nu skal jeg lige vise det sted, der er dumt. Prøv at se, I kan se, der er en chest her. Og det her, ja, I bliver nok kigget og får nogle advarsler. Men ja, hvis I åbner den her, står der, hey, there's a fly hacker inbound, Frederik Sej 32 attacking, please report him to an admin. men ja, det... Og så er den her, den er lavet af en eller anden fra United States, mener jeg. Men i hvert fald, der så er mange inden forhold til starten, og den er lavet i mandags. Den, nu skal jeg lige se. Er det ikke den 16. eller 15. Den 15. I 4. 2013. Men ja, jeg håber i hvert fald... What the heck, hvad laver I? Hvad? Lol, der er nogen, der brænder det. Men ja. Lad os
Jeg siger, det var det, og jeg håber i hvert fald, I vil join her, kan I se admins listen. Eller der er lidt flere, men der er også nogle gange sindssygt mange ind, og det er for mig, det der. Men, og hvis jeg ikke kan se det, så er jeg også på admin-listen. Ja, med lykke til mun. Men i hvert fald, der er link i description. Hvorfor skriver jeg home, når jeg skriver til spawn? Der er link i description til Malik's kanal, og ja, der er også så kan I subscribe og like. Hvad skal vi sende? Også sende link til hjemmesiden, der hvor vi har lagt den ind, eller? Nej, det er lige meget. Kan det være lidt sådan men ja, vi ses YouTube. Farvel.